Lykke for mig, det er, når jeg sidder med de mennesker, jeg elsker, og jeg ved, jeg er glad. Det er, når man er glad, og man føler sig godt tilpas. Lykke for mig, når jeg er sammen med min familie. Lykke for mig, det er, når jeg er sammen med mine venner og min familie. Så føler jeg mig lykkelig. Når jeg hører ordet lykke, så forbinder jeg det altid med min familie og mine venner. Fordi jeg er altid glad og lykkelig, når jeg er sammen med dem. Når man er sådan sammen med sine venner eller sin familie, og man bare er glad. Lykke for mig er, når jeg laver noget, jeg godt kan lave, og er sammen med mine venner og familie, og laver de hobbyer, jeg godt kan lide. Jeg tror ikke, der er noget tidspunkt, jeg har følt mig mest lykkelig. Jeg tror bare, at det er når jeg ved, jeg er glad, og jeg sidder med de mennesker, som jeg holder af. Det er lidt svært at forklare, fordi man er meget lykkelig. Og jeg føler, at jeg er mest lykkelig, når jeg er sammen med familie, og i hvert fald, når vi har det sjovt på skiferie. Det ved jeg ikke nok, da jeg er på ferie i Frankrig i 2012, fordi det var en god ferie, og vi hyggede rigtig meget. Det er et meget svært spørgsmål, som jeg tror, der findes flere forskellige svar på. Men en af de gange, jeg følte mig rigtig lykkelig, det var nok den gang, hvor... jeg tror bare generelt, det er til højtider. Jeg tror, det var en gang for 2 år siden, hvor min søster, hun fødte min niece. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Seriøst, det ved jeg ikke. Det er svært at sige. Altså, selvfølgelig, der er jo nogle dage, hvor man er gladere end andre, men jeg vil sige, altid er jeg jo lykkelig, men selvfølgelig til nogle højtider som en konfirmation, sådan noget, som ikke opleves så tit, der er man jo selvfølgelig rigtig glad, når det er, man bliver fejret specielt. Nej, fordi penge, det gør ikke en person mere lykkeligere end dem, som ikke har penge. Nej, det tror jeg ikke på. Nej, det tror jeg ikke. Nej, men jeg tror, man på flere punkter har et mere lykkeligt liv end andre. Eller det kan man i hvert fald godt have. Fordi at penge, det giver en overskud. Og overskud, det er også med til at give lykke. Men det kommer ikke som en selvfølge. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg faktisk ikke, man er. Jeg tror, man kan være lige så lykkelig, som man er skide fattig. Nej, det tror jeg ikke, men selvfølgelig, det kan jo gøre nogle ting lidt lettere i forhold til, hvis du ikke har så mange penge. Så selvfølgelig, det kan godt hjælpe lidt på vejen, men slet ikke nok. Ja, fordi der er folk, der ikke har på det miste. Det er jo også et svært spørgsmål at svare på, fordi at man kan være lykkelig på mange forskellige måder. Fordi de har nogen, der holder af dem og gider at bruge tid på dem, hvor måske de andre, de ikke rigtig har nogen. Jeg tror helt bestemt, at nogle mennesker er lykkeligere end andre. Dem, som har nogle personer at holde af, de er klart mere lykkelige, tror jeg. Og det tror jeg sgu egentlig bare. Ja, altså en person, som har en masse venner og folk omkring en, der elsker en, er vel mere lykkelig end en, der er ensom hele tiden og ikke har det godt med sig selv. Ja, det er det da nok, fordi for eksempel, hvis man nu har meget dårlig selvtillid eller et eller andet, så er man måske nok ikke så lykkelig som dem, som har det godt og er glade hele tiden. Nej, altså, men lykke, det er jo, hvad man gør det til, det er. Man bestemmer jo selv, hvordan man vil leve livet, og så det fører så til, at man har det godt eller dårligt. Ja, det kan man godt, men man skal jo bare selv sørge for, at man er lykkelig. Sagtens. Hvordan det? Du kan fx have dyr, som du kan trykke dig op af, og du kan have venner, du kan trykke dig op af. Det er bare, hvem du har omkring dig, der kan gøre dig lykkelig, og du kan også bare blive lykkelig ved at have et eller andet, du interesserer dig for. Ja, det kan man vel godt. Ja, det tror jeg. Svaret det er nachos, dip, cola og PlayStation. Ja, det tror jeg godt, man kan. Måske ikke, hvis man bor alene resten af livet, men ellers så jo. Ja, måske hvis man har en kat eller sådan noget, så kan man måske godt være lidt lykkelig. Ja, det tror jeg, fordi du kan jo stadigvæk have venner udenfor, og familie, du besøger og sådan noget, og lave det, du godt kan lide, selvom du ikke bor sammen med nogen.